stilt nogle i de der mål. 67 cm og så 72 cm. Fordi dem der på... Nej, de er så 69,5. Nej, så de er så 69,5 cm. Jeg har jo regnet, prøv at regne på det. Fordi de skal så sidde dobbelt. Må lave nogle dobbeltprofiler. Nej, de der plader der på 72 gange 72, de skal sidde på indersiden. Indersiden på en af profiler, man måler. Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg målte den. Jeg målte 12 mm. Man kan ikke dele 25 mm. Hvis man skal dele det i midten, så er det 12,5 mm. Så meget kan jeg altså ikke måle. Så jeg tænker på noget, de huller skal sidde 12 mm inde på indersiden. Så det bliver altså noget med, at den skal vende. Den ene side skal vende den ene vej, rigtig vej, jo. For der, så sidder hullerne altså 0,5 mm forkert. Det kan også bare være, at hullerne skal sidde 10 mm inde på, så kan jeg så bedre se. Så kan jeg se det med øjemål. Så kan man så se på målene, de huller, der er tættest på siden, det skal vende den vej. Man må nok hellere gøre det på den måde. Hullerne skal bare sidde 10 mm inde, altså midten af hullet, hvor bolde skal gå igennem til pladerne, skal sidde 10 mm inde. Simpelthen for at man kan sætte på øjemål, at de huller er tættest på. Yes. Det er ikke noget, jeg sidder og laver her kl. 6 om morgenen. På den side, jeg skal ikke lave noget i dag, så det er så lige meget. Yes, 10 mm. Hul til plader. Det er 72 gange 72 centimeter. Plader, det er så nemmere, at så kan man sætte på øjemålet. Man skal se der, hvor den side af hullet er tættest på. De skal så indad, hvor pladen er så meningen, at pladen skulle sidde på her på ydersiden. Så. Og så passer det altså bare ikke med huller til spændskiver, men man kan jo så lave de huller der, så de ikke går i vejen for de der spændskiver. Så må de huller til de andre plader, og så må man lave hullerne specielt. Fordi så skal pladerne, så er der så nogle bestemte steder, de skal sidde. Må man lave for eksempel det, side A har jeg lavet. Jamen jeg har jo lavet side A. A og C er bagsiden, og så B og D, så kan det jo så være A1, A2 og C1 og C2 plade, C1 og C2. Og det er så B-siden, det er så den ene højre side, så kan det så være plade B1, B2, B3, B4. Og D, ja, så D1, D2, D3, D. Så bunden er så E, A, B, C, D, E, og så mangler F. F er så toppen.
Så bunden er så E-bottom, E1 og E2. Og så toppen, det er F1 og F2. Set fra bagsiden af, opad. På den måde, så må man gøre det. Gør pladenavne. Så det skulle jeg så også kunne man også gøre. Så må vi skrive det ned også. Så det var sgu meget godt, fordi så hvad er der, har hver plade er nummereret til hvert sted, specielt plade der, så kunne man også gøre det. Jeg er på førtidspension, jeg skal jo ikke noget i dag, så jeg kom så til at falde i søvn med det hele ting, og så vågnede jeg kl. 4, og så har jeg taget et glas cola, og så har jeg ikke kunne falde i søvn igen. Så jeg ligger og tænkt på alt muligt indtil klokken er 5-6 morgen, jo. Kom til at tænke på den der living in a box, og tænke så mere på den der cykeltrailer, man skulle lave til. Nej, altså jeg har jo penge, jeg kan godt bruge 2.500, jeg kan godt tilbyde en cykelhandler at arbejde 10 timer, betale en timeløn på, ja, også 300 kroner meget her. Så jeg kan tilbyde en timeløn på, altså det er sådan en cykelhandler, der arbejder på sådan en genbrug, så kan jeg godt tilbyde en timeløn på 250 kroner i timen plus materialer, måde at han arbejder 10 timer på mit projekt, på at svejse eller andet sammen. Jeg skal lave sådan en speciel cykeltrailer til den her. Hvis man kan få bygget sådan en under 3.000, altså det er jo så bare to mountainbarhjul, to eller fire mountainbarhjul, men de kan altså koste 500 kroner stykke. Sådan et mountainbarhjul med fælger, dæk og alle mulige slanger og sådan noget. Kan så nemt koste, på sådan et koster stykke, sådan et hjul. Nu kommer en sms klokken marts 2006. Jeg skal lige skrive dato på det her. Må de se, hvad der er for noget sms. Nu kan jeg ikke engang huske, jo, det var de navne på, det var meget god idé, og så altså, par pladerne, altså navn, på eksempel det, så bagsen, det er så A1, A2, C1 og C2, du må gøre mig lige se, hvad der er for noget, der kommer her. Nej, det er simpelthen en pakke. Det er en pakke, der er på vej til mig der. Jeg har bestilt sådan nogle frimærke ting. Jeg har bestilt 10 og sådan nogle her. Og en pincet. Bestilt 10 og sådan nogle sorte nogle her. Og så sådan en pincet. Så til fat, det er sådan en pincet til 30 kroner, og så 10 og sådan nogle her på 75, som jeg har betalt på min kassekredit. Så den er på vej. Jeg skal så sætte også lige lidt på toilettet. Vi vil op til 45 minutter, så tager lige en lille pause, så fortsætter med det her.